Morning briefing at TV Glad, a daily item on our agenda, followed by gymnastics. That's how we start the day together before we head off to our own departments. One of the 7 departments is our TV school. Vi prøver at skabe nogle projekter, som tager udgangspunkt i elevernes idéer, fantasier og der, hvor de er engageret, hvor vi kan mærke et eller andet engagement. Magnus, hvad skal du? Jamen, jeg skal være tv-vært, der æder man bare nerver på. Det er mikrofonen, det her. Og så får jeg en øresnegl i øret ud til bag isen, så at hvis noget skal gå i stå, så kan jeg blive reddet på den her måde. Han er lidt på. Der er nerver på, man. Så laver vi gerne et rum, hvor at der kræves flere kvalifikationer på flere niveauer. Og der er tv-mediet fantastisk godt, fordi der skal være nogen, der er enormt teknisk begavet. Så er der nogen, der skal kunne optræde, og der er nogen, der skal kunne sætte noget på, uden at få større instruktioner. Det her prøve jeg blandt andet, vi snart skal have, og så har jeg faktisk også styr på, hvad for en dialekt jeg skal starte den, når jeg kan høre, at verden siger, at jeg skal starte, så de kan gætte, hvor den dialekt den kommer fra. Det er faktisk et rigtig godt job, synes jeg, indtil videre. Så det er enormt vigtigt for os, at alle elever har en funktion inden for det faglige, så at de bidrager med en ydelse til produktet, og at de kan se, at her har de en betydning. Her kan de føle, at de er noget værd. De får en større selvværdsfølelse. Her har vi 2 dejlige værter, Kasper og Christian. Det er svært at sidde foran et kamera og sige nogle bestemte ting. Det er også svært bare at komme ind og sige velkommen til Danmarkskvizzen. Værterne er. Det kan være enormt svært. Det er der nogen, der har meget svært ved. Til gengæld har de enormt let, måske ved at line 4-5 kameraer op. Og sørge for, at de teknisk stemmer overens, hvilket er meget kompliceret manøvre. Men det har vi jo altså elever, der kan gøre meget overbevisende. Så på mange måder så er det som om, at projektet og det her rum, det lever i sig selv, og folk gror af sig selv, tager selv de skridt, der er nødvendige for dem. Og så skal de selvfølgelig skubbes og presses ind imellem, men det er jo fordi produktet skal være godt, og det vil alle gerne have. Så der er en kæmpe motivation, og der er en kæmpe dynamik i det her grupperum, kan man sige. And yes, we are very ambitious. Take, for example, radio student Daniel Quist here, whose next project is an interview with the former prime minister. Daniel, hvor langt er du nået med dit interview med Anker Jørgensen? Daniel's interest in politics led to a series of interviews with Anker Jørgensen, who now resides in an elderly home. Nej, jeg synes ikke, at vi her på dette her plejehjem møder nedskæringer. Glædelæring vil sige, at eleverne får mulighed for at udvikle sig gennem et fagligt miljø. Når vores elever starter her, så oplever de, at de kommer til et miljø, som er et fagligt miljø og med uddannede faglærere. Og på den måde så går de i gang med at arbejde fagligt med det samme. Og vores erfaring siger os, at vi kan rykke eleverne utrolig meget på det personlige plan og også socialt ved at lade dem arbejde i det faglige miljø. For de får en bevidsthed omkring det faglige. Så der er ikke en masse forudsætninger, der skal være i orden i vores elever, før de kan begynde at arbejde. It's important to find the right places for job training. For example, Ida Davidson's famous restaurant, where kitchen student Louise has an apprenticeship. Jamen, vi skal ind og besøge Louise. Hun er inde på Ida Davidsons restaurant. Så lad os prøve at gå ind og se, hvordan hun har det. Godt at se det. Hvordan har du det? Jo, jeg har det meget godt. Ja, lad os prøve at se. Ja. Her er du simpelthen. Som førstegangspraktik, så er det selvfølgelig sådan lidt nervøs og hej og hej. Men man klarer det selvfølgelig altid, fordi det er jo, man er jo på tv-glad, så er man jo dygtig. Det er man jo. Sådan. To create an authentic learning environment, our kitchen department prepares lunch for the 200 people that work here every day. And recently they opened their own restaurant down the street.
To keep track of the individual student's learning process, we've started using the NQF system. NQF, det betyder National Qualifications Framework, og det er startet som et projekt i Østrig, hvor man gerne vil lave en form for bedømmelsessystem for elever med særlige behov. Vi har så været med til at lave nogle læringsmoduler, hvor der er et læringsresultat og så et bedømmelseskriterium. Og hvorfor man gør det? Det er fordi, så kan eleverne til sidst, når de har bestået i et læringsmodul, få et certifikat på niveau 1 eller niveau 2 under STU-uddannelsen. Og man kan se, at de går virkelig op i det. Altså, de vil jo gerne have, at de kan få en eller anden form for karakter. Og selvfølgelig kan man ikke bruge en 12-skala. Det kan du bruge til noget, men du vil bruge, hvad man rent faktisk kan.